Orange 2003. Ouais. Et depuis le début, on travaille en bio. Et en 2007, on travaillait en bio, mais sans certification, sans. Et en 2007, quand on s'est mis à la biodynamie, c'est à ce moment-là qu'on a fait le nécessaire pour la certification Demeter et EcoCert. Ouais. Et toi, tu as commencé quand? Moi, j'ai commencé en 2010. 2010. Ça fait un moment, quand même. Ça fait un petit peu, oui. Et c'est bien? Ben ouais, je me régale, hein. Tous les jours j'apprends, c'est plutôt prenant comme boulot. Ecarty Charmant overtog gården i 2003, og fra start blev der arbejdet økologisk, men uden certifikat. I 2007 besluttede man at begynde at arbejde biodynamisk, og blev certificeret økologisk gennem EcoCert og biodynamisk gennem Demeter. Jeg startede med at arbejde her i 2010. Jeg havde en turismeuddannelse og blev ansat som salgsmedarbejder. Lidt efter lidt har jeg lært en masse omkring at arbejde med vin, så jeg fik jobbet som ansvarlig for vinkælderen, og sidste år havde jeg ansvaret for min første vinifikation. Det er selvfølgelig min chef, der bestemmer i sidste ende, men i takt med, at det går bedre og bedre, så har jeg fået frie hænder og samtidig et større og større ansvar. Til vores røde vine bruger vi Grenache, Syrah, Carignan, Sanceau og Mourvèdre. Til de hvide vine bruger vi Marsanne, Roussanne, Clairette og Grenache Blanc. I år har vi eksperimenteret med at vinificere druerne hver for sig.